Det første våben, vi skal kigge på, det er den her. Hækler & Koch UMP 45. Og det var fordi, jeg tænkte, at ja, jeg synes, at Lukas han skulle starte med at have et automatisk våben til at skyde modstanderne med. Det her, det er jo en gråkalibret maskinpistol. Den skyder med 45 ACP, og ja, den har et aftageligt magasin, sjovt nok. Men en lille bemærkning er, at den har simpelthen sådan et gennemsigtigt magasin, faktisk. Og i starten der troede jeg, det var, fordi man skulle kunne se, hvor meget gas der er på den, fordi det er en softgun. Men det viser faktisk, at sådan ser ned i virkeligheden. Og på den måde så kan du se, hvor mange patroner der er tilbage, når du skyder med den. Så det er ret fedt. Og den her, den gasdrevet softgun. Problemet er, at den er utæt. Jeg købte den brugt, så jeg fik den lidt billigere. Den kan faktisk, når den skyder, så er der faktisk blowback i, så den gør sådan der, når du skyder. Men vi bruger det ikke i filmen, fordi at ja, den er utæt, så vi kunne ikke rigtig bruge det. Så i virkeligheden, filmen gør jeg bare sådan her. Selvom den rent faktisk har effekten til at hoppe frem og tilbage. Skal vi prøve at teste, om vi kan få det til at virke? Lad os se, om der er gas nok på. Vi kan høre, at gassen allerede løber nu. Prøv at se, hvad der sker. Der var der lidt på.